foran krydsvogn, der er ved at være lidt uforvejt. Så det, der sker nu, det er, holdleder, han har allerede sagt til sin folk, at han vil have, at indsatsen skal bestå af. Han går for en sikkerheds skyld i rundt og rekognoserer, for at se, at det skulle være særlig fare. Samtidig med, at der er en af brandmændene, som er uddannet nødbehandler.